Kan du huske, hvornår du begyndte at have det sådan her? Da jeg var lille. Jeg ser ting, der ikke er der. Jeg oplever ting. Din hjerne er det, vi kalder overaktiv. Vi ser det tit hos kunstnere og kreative mennesker. Jamen, det er jo fint. Så skal jeg bare bruge det til noget godt. Skrive nogle digte. Camilla. Skat, er du sikker på, at du er okay? Ja. Tror du ikke på mig? Jeg er ikke syg, okay? Løb! Løb nu! Jeg ved ikke, hvad den hedder, men det... Hjortskov. Han kaldte på en, der hedder Camilla. Jeg tegnede den her pige som barn. Fuldkommen sindssyg. Du skal prøve at forstå, hvad det er, jeg siger til dig. Du skal lytte til, hvad jeg siger, og så prøve at forstå, hvad jeg siger. Jeg bestiller jo ikke andet. Du får det fuldstændig, som du ville have det, men der er jo ikke noget, der forandrer sig. Det er jo bare det samme. Det er ikke godt lade at være. 3, 2, 1. Hvad sker der, Lasse? Cecilie. Jeg kalder mig Cecilie!